Endnu en update fra NPF. Klokken er nu 2 om natten, og det er søndag nat, må det være. Mm. Søndag nat. Jeg står sammen med Birkuel lige her. Og vi... Vi er ved at være rimelig ristede. Altså jeg ved godt, nu har jeg sagt det et par gange, ikke? Men nu er vi bare ved at være rigtig boostet, ikke? Og nu skal vi bare sidde og game lidt og slappe det af. Jens Forum sidder stadig og livestreamer, svarer på nogle spørgsmål, og vi... Jeg ved ikke, om man kan se det på os, eller hører det på os. Jeg håber, man kan se det på mig, altså. Helt smadret, altså. Fuldstændig. Så det eneste, der holder mig i live lige nu, det er akut cola, som jeg har fået fra nogen. Har du flere? Ja. Jeg har også noget x-ray og noget andet. Det kan godt bruges. Og lige nu har vi det bare det mest bright light. Er det dig, Maja Balle, eller hvad? Ja, dig, Maja Balle. Vi skal først til at spille noget... Jeg kan se, der er så meget lys, og så når jeg kan se, jeg har et eller andet underligt på min hornhinde eller sådan noget. Det er sådan... Men det er godt lige at få kvikket øjnene op der, ja. Med noget bright shit. Godmorgen. Ja, godmorgen, Maja. Jeg tager lige rundstykker og kaffe. Tak, her vil jeg gerne. Tak, her vil jeg. Men jeg tror, det er den sidste update her, og så det næste, der kommer, det er jo nok en vlog mandag. Mm. Ellers senere, det kommer i hvert fald på et tidspunkt. Ja. Det gør det. Og vi får lavet noget The Yes Show snart igen. Ja, altså vi må lige finde ud af, fordi jeg har rimelig travlt med universitetet. Bare sådan hele tiden. Så det er fordi, at jeg ikke kan finde ud af at få fingrene ud. Og det er fordi, at Benny også, du er lige begyndt på, hvad er det helt præcis? Arbejde, praktik? Ja, så der er så meget, vi ser til. Og så altså selvfølgelig kommer der stadigvæk Bennys eget materiale ud, men hver gang han skal arbejde sammen med mig, så er det bare sådan en dobbelt belastning, fordi så skal jeg også have tid. Og så hver gang at Benny ikke kan, så har han en fri dag, og så ringer jeg, og så er det bare sådan, åh ja, lad os lave det Yes Show, og så er det bare sådan, nu slapper jeg af. Eller, fuck, hvor mange dårlige undskyldninger også bare sige, I don't have the time. Ja, der er rigtig meget, der er for lidt tid for mange undskyldninger. Yes, exactly. Men jeg håber, I har fundet ud af de der små videoer, jeg har lagt ud. Og jeg håber, I nyder den vlog, der kommer. Og jeg håber, I nyder denne video. Jeg er Benny One. Jeg er Birkuel. Og vi ses. Og for, det er bare så dårligt til time, det er. Det er bare helt vildt, altså. Jeg går så bare i går.